Prøv at se her. Prøv lige en gang. Du kan ikke komme lidt op i kameraet, vel? Så du får lidt mere vulva med. Sådan her har den dame stået i 5 år. Der er det interessant, at der er en opstilling, hvor vi har Ingmar Bergmans, en eller anden bog om Bergman, hvor han sidder med sin skide alpehue på, Jan, og sin viewfinder, som jeg også købte kun på grund af Bergman, fordi han altid gik med sin viewfinder. Og det må man gå ud fra, at han har brugt den til noget. Men det er bare interessant, at den opstilling har ligesom stået her og mindet mig om Bergman og hans køk også. At køkken var et stort problem for ham, fordi han var stadig kort som ind i helvede, og han blev ældre og ældre og ældre og ældre. Så vi må da gå ud fra, at der har siddet en gammel Bergman, og jeg vil meget gerne have det, så det her med i programmet. Der har siddet en gammel Bergman og masturberet som en sindesjøk ude på Forøb i hans kloster, i hans fantastiske biblioteker, i hans hjemmebiografer, i midten af magten over det svenske kulturliv, har der siddet en gammel idiot og runkat som en sindesjøk, fordi han selv har udtalt, at det er svårt at blive gammel og stadigvæk være lige kort. Og der kan jeg ikke forestille mig andet, end at han så har masturberet. Det er fuldstændig umuligt at forestille sig andet. Men det er måske ikke noget, man vil lægge vægt på i en Bergman-udsendelse, men Bergman har sikkert lagt vægt på det, og han har sikkert ventet. Muligvis har han haft en ganske lille sædblære, det vil sige sædblåser, som gjorde, at han måtte, og så har han sikkert måtte vente i dagevis, for ligesom at opbygge tilstrækkelig sæd, til at få en sædafgang, som han overhovedet kunne mærke, den stakkels gamle mand. Men det er bare fordi vi bliver nødt til, når vi prater om ikoner, bliver vi nødt til at komme ihåg, at om shitter, ligesom vi skider, og de har opkast, ligesom vi har opkast, og de har masturbation, ligesom vi har masturbation. Det synes jeg er vigtigt at tænke på. Det smutrede stillet, når han gjorde det der. Der var det jo med et kamera, der var så her stort. Der skulle 2 mænd til at flytte det. Det vil sige, at man måtte jobbe meget mere kontrolleret. Altså man kunne ikke sige, at så flytter vi kameraet, så der lige til grann. Det gik ikke. Man måtte ligesom sætte det. Og det er også derfor, at stilen i Bergmans film har jo udviklet sig samtidig med teknikken, om han ville det eller ej. Han sagde jo altid, ham der, hans fotograf, hvad hedder hans hof? Svend Nyqvist, ja, var fantastisk, fordi han kunne sætte sådan et stykke, som vi på dansk kalder smørbrødspapir, sådan et stykke pergament på en lampe, og så funker det alt. Men for faren, det kan alle fotografer jo. Altså idiot. Ja, så skal man altså være meget teknisk ubegavet for at tykke, at det er en fantastisk landvinding. Det gør alle mennesker jo. Men det var altså Bergman fuldstændig fantastisk op og køre over. Han satte bare noget pergament på. Og det har han fortalt igen og igen og igen og igen og igen. Og så hold nu kæft. Rigtig roligt. Men han har virket ensom. Ikke? Han har sikkert haft nogle venner, det ved jeg, han har haft, som han har plottet med i telefon og sådan. Men han har haft en utrolig ensom, mærkelig alderdom. Måske har han haft en masse unge, som vi ikke ved om. Han drak jo heller ikke, så vidt jeg ved. Der er ikke noget, der tyder på, at han har været alkoholiker, hvilket ville være naturligt at blive også, eller et eller andet narkoman, hvad fanden ved jeg. Men det virker bare ikke som om, så har han gået rundt der på forrige, som jo for mig er sort-hvid, fordi alle de der film, der blev optaget dengang, Persona og sådan, det altid er sort-hvid. Det er jo fandme ikke det sjoveste sted i hele verden. Det er jo altså ikke ligesom Disneyland at gå rundt i der. Man fornemmer en strenghed, som jeg tykker synd om honom for. Det, som er roligt ved Bergman, er, at han har jo bøjet det jo som manuskriptforfatter, og lavet, hvad den første film, han skrev, var det ikke Krise eller Hetz eller noget sådan, som han ikke regisserede selv. Og det vil sige, at på det tidspunkt har Bergman jo rent faktisk lavet mainstream-film. Det har jo, da Bergman har bøjet, har det jo været, der er det ikke ham, der har, der han måtte underkaste sig en publik, der skulle være der for at finansiere filmen. Senere hen har Bergman så har fået et navn, så han har kunne føre en publik med sig hen til de steder, han ville hen. Men han har jo måtte bøje med at gøre nogle film, som havde nogle meget populistiske kvaliteter. Og det synes jeg er lykkedes rigtig smukt med Smuldrende som jeg, fordi den har nogle virkelig gode karakterer, men det hele drejede sig jo netop om at gå fra en film, som var mere anonym, til at gøre den mere personlig, sin stil. Og det var jo hans store talent og hans fremgang, der gjorde, at han kunne det. For de andre ville da sige, at det var der ikke nogen, der ser. Nu bliver vi nødt til at gå ned og lave noget mere mainstream igen. Og der havde han en lang årrække, hvor han dikterede,
hvordan film skulle se ud. Og det var mycket, mycket imponerende. Jeg var mycket utilfreds med Fanny Alexander, det må jeg sige. Larsende, hvad fanden hedder det? Furious. Bergman har jo ellers altid betragtet sin publik som ret intelligent. Og nu betragter han pludselig sin publik som idioter. Altså. Og når jeg så ser Fanny Alexander, så ser jeg ligesom highlights fra alt det, som jeg elsker. Og det hader jeg jo at se. Jeg hader at se ting populariseret. Jamen, jeg ved, at Bergman ikke var specielt tilfreds med Fanny Alexander heller. Altså. Men grunden til, at jeg ikke tykker om den, er fordi, at jeg tykker, at alle de ting har jo været sagt på en seriøs måde for det. Og nu tager man ligesom highlights og tager ud fra nogle film, som har betydet en stor en masse for mig. Og så tager dem ud og propper dem ind i en folkelig sammenhæng. Jeg tykte, det var blasfemi. Så har jeg jo set alt, hvad man har gjort. Og det tror jeg ikke engang, hvad man selv har gjort. Så det er med commercials, det er alt, hvad han ligesom har lavet. I time efter time efter time. Det værste af alt, det var, han havde jo en slags kontakt til Thomas Vinterberg. Det er jo frygteligt. Når Thomas Vinterberg har set én Bergman-film, måske som er Fanny Alexander højst sandsynligt i sit liv. Ikke? Hvorefter han straks bliver udpeget til ham, som Bergman taler med i telefon. Jeg har aldrig talt med Bergman i telefon, for helvede. Jeg har skrevet, jeg ved ikke hvor mange hyldestbreve til Bergman. Aldrig fået svar, naturligvis. Men det er fair nok, jeg kan også godt forstå det. Og så på et tidspunkt så tænkte jeg, nej fandme, han skal have dem alligevel, det skider jeg på. Det er det samme. Og så jeg smultresnælet igen, da jeg lavede en film i Trollhættan. Så sagde jeg, og så skrev jeg til ham, at det er fandme en fantastisk film, og jeg vil skide på, om man svarer eller ej. Og det gør han ikke, jeg svarer heller ikke på en masse af det. Ja, på et eller andet tidspunkt får man nok, men nu er han jo død. Så på et eller andet tidspunkt, så siger man, fuck Bergman, altså. Nu lever jeg mit eget liv, jeg er 55 år gammel. Han har ligesom aldrig ønsket nogen kontakt. Fint, så glemmer vi Bergman. Jeg har det samme med min far, som jo så viser sig ikke at være min far, som døde, da jeg var 18. Og der er en masse samtaler, jeg gerne vil have haft med ham, for ligesom at runde tingene af. Og da jeg har det samme forhold til Bergman lidt, så ærger det mig sgu, at han ikke kunne have den gamle lort bare sagt, kom op til foråret, så snakker vi sammen en time. Det kunne han kraftedeme godt have gjort. Det er jeg sur over. Ja. Jeg elsker ham jo, selvfølgelig. Han betyder sindssygt meget for mig. Det dumme svin. Er du træt? Ja. Du takker vist mig også, jo. Tak. Hold da kæft. Jeg er fuldstændig sindssygt. Jamen nu, fuck Bergman, altså.